Jamen i dag har vi Midt Over Coffee arrangement, hvor at erhvervsfolk mødes. Vi har sat lidt politisk på i dag, hvis man kan sige det sådan. Vi har bedt Lars Tvede og Skovmund om at komme med deres bud på vækst. Hvad er det, der skal til? Hvad er det for en frihed, vi vil have i Danmark, set med erhvervslivsøjne? Der er rigtig mange erhvervsledere, det er virksomhedsejere, og så er der også mange, som bare er interesseret i nationens ved og vel, skulle jeg til at kalde det. Altså nogen, der rent faktisk synes, det med at have en debat om samfundet, en debat om erhvervslivets vilkår, er noget, der interesserer dem.